I 2021, der tabte jeg mig 7 kilo og kom i min livs bedste form. Og her i 2024, der har jeg tænkt mig at gøre præcis det samme. Bortset fra, at jeg den her gang skal tabe mig over 10 kilo. Så den her video der vil jeg tage jer med på en rejse over 18 uger, hvor jeg simpelthen skal komme i mit livs bedste form en gang til. Jeg vil vise jer, hvad jeg har gjort, hvordan jeg har trænet, hvordan jeg har spist. Glæder jeg til at se det om vanvittige resultater i den her video. Okay. Lad os starte med, hvordan jeg har trænet. Det jeg simpelthen har gjort, da jeg har styrketrænet 4 gange i ugen. 2 gange overkrop og 2 gange ben. Med 3 dages rest mellem hver overkroptræning og 3 dages rest mellem hver bentræning. Derudover så har jeg også lavet lidt forskelligt cardio. Ja, nemlig ja. Bare for lige at måtte spise lidt ekstra, fordi det er så lidt. En gang i ugen, der har jeg simpelthen kørt en high intensity training, også kaldt HIIT. Hvor jeg simpelthen har kørt 5 øvelser af 30 sekunder hver. Når jeg så har kørt alle 5 øvelser igennem uden pause, så har jeg lige holdt pause i 30-60 sekunder. Og så bare kører på igen. Det har jeg så gjort 5 gange. Changes, it ain't stopping me. Things change, it ain't hard to see. The vibe is changing when I'm popping in. It ain't I'm talking like baby, you know I'm rocking it. Sådan en cyklus kørte jeg én gang i ugen. Derudover så har jeg også ude løbe en tur igen. Naturligvis har jeg strukket ud efter alle mine cardio sessions, for ellers så bliver man bare løbe. Hvad skal der overhovedet spises, for man taber sig 10 kilo? Det er egentlig ikke så meget, hvad man spiser. Det er bare, at du ligger i kalorieunderskud. Og det er lettere sagt end gjort. Det er i hvert fald for mig, for jeg elsker mad. Nogle af de måltider, jeg har været utrolig glad for, mens jeg har tabt mig, det har været skyr med noget banan eller noget morgenmadsprodukter af en eller anden slags. Det andet måltid kunne være pasta, kød, ketchup, sådan noget slasket sammen noget. Tredje måltid, det er toast. Kæft, jeg har spist mange toast. Toast med ketchup, absurd godt. På grund er det egentlig lige meget, hvad du spiser. Jeg spiser meget efter if it fits your macros. Hvilket kort sagt egentlig bare betyder, at så længe at du ligger i kalorieunderskud, og du får nok protein, så skal det hele nok gå. For eksempel så lavede min kæreste af de her pølsehorn. Det var mens jeg var ved at tabe mig. Gik jo meget godt alligevel, kan man sige. De er stadig lavet mere daglig aktivitet, end hvor mange kalorier jeg havde indtaget den dag. Jeg har drukket alkohol, mens jeg har tabt mig. Jeg har spist mega meget blandt selvstik, mens jeg har tabt mig. Og når jeg spiser blandt selvstik, så spiser jeg ikke 100-150 gram. Så giver jeg den gas 300-400-500 gram. Yeah. I forhold til proteiner, der har jeg spist 2 gram per kilo kropsvægt under hele min vægttab. Det vil sige, at jeg har justeret det fra da jeg startede. Og da jeg startede på de 85 kilo, der skulle jeg have omkring 170, måske endda 175 gram protein. Hvor jeg nu er helt nede at spise 160 gram om dagen. Jeg siger bare fuck. Men lad os se, hvor meget pote det egentlig har givet alt det her. En ting kan jeg love jer. Det er sindssygt. Jeg er selv i chok over, hvordan jeg så ud før og hvordan jeg ser ud nu. Jeg fatter slet ikke, at det er mig, der vækker billeder. I hvert fald så, hvis du kunne tænke dig hjælp til et træningsprogram, så vil jeg gøre opmærksom på, at jeg ikke er uddannet inden for det her. Men jeg vil utrolig gerne hjælpe dig, hvis du absolut gerne vil have min hjælp. Så kan du skrive en DM til mig inde på Instagram, der popper op lige her. I hvert fald så tusind tak, fordi du så med på den her video. Hvis du godt kunne lide den, så ville det betyde utrolig meget. Hvis du går ned og trykker like og subscribe, det vil gøre mig utrolig glad. Gå ned og skriv i kommentaren, hvad du synes om den her video, eller hvad du gerne vil se en anden video. Og ellers, så ses vi bare igen en anden gang.